Du kan tage cutien ud af sproget, men ikke ud af Nicholas. You can take the mana out of the mana, but you can't mana the mana without the mana. Jeg er et geni. Jamen det er Metallica, så du er et geni. Det er ikke Metallica. Det er Metallica, hvis der er nogen Freakallica. More like even freaking. I got so freaky, I lost my freak. But then the freak is freaking free. I stedet for submissive and breedable, er du harassable and beatable. Hvad var så stille? Nej, men jeg havde muted dig. Hvorfor havde du muted mig, din hej? Fordi du talte. Hvorfor snakker du om mute folk? Hvorfor sidder du i opkald, hvis man ikke må tale til dig? Du muted.